Hej og velkommen til Laderiet. Mit navn er Morten Andersen, og jeg er indehaver. Hos Laderiet forhandler vi alt de materialer, værktøj og tilbehør til det kreative læderarbejde, og vi har et af Europas største udvalg. Vores historie begynder med min far, Bjarne Andersen, hvis ekspertise og passion inden for læderarbejde skaber den unikke ånd, der kendetegner vores forretning. Vi er en familievirksomhed, og Bjarne er derfor stadigvæk ansat, sammen med flere andre familiemedlemmer. Sammen med en flok dygtige medarbejdere sikrer vi, at Laderiets ånd og dedikation til kvalitet kommer til udtryk i den service, vi leverer hver eneste dag. Vi er dedikeret til at levere lædervarer af højeste kvalitet, og det har vi været siden starten af 70'erne. Hos Laderiet har vi mere end 11.000 forskellige varer på lageret, så vi har sikkert det, du har brug for til dit næste læderprojekt. Når du træder ind hos Laderiet, vil du blive mødt af vores erfarne og dedikerede personale. Du kan også kontakte os på mail eller telefon, så hjælper vi dig gerne. Uanset om du er nybegynder eller professionel, står vores team klar til at hjælpe dig videre med dine kreative læderprojekter. Vi tror på at skabe en inkluderende og inspirerende atmosfære, hvor alle kan føle sig velkomne og støttet i deres kreative rejse. Tak fordi du vælger Laderiet. Vi glæder os til at handle med dig.